Video. Altså, prøv lige at vente lidt. Det så hurtigt går det ikke, Kim. Ja, men det er hvis man er for tung til at man kommer. Hey, I starteren sætter ned i midten. Den i. Ved gearstangen. Ja, det er den til højre. Det er nede ved gearstangen. Træk op i den. Den til højre. Må jeg lige få et smil, Lisbeth? Hvad? Hvad? Ja, bare op i gear. Hvordan sætter du din egen og så er det gear? håndbremsen ned, jo. Yes. Det fik jeg heldigvis på video, det her. Længe leve Facebook. Nu kunne det godt være, at jeg skulle gå væk. Det var en fin, at køre sgu da svært. Bare vent til jeg har kørt den, så. Det er jo nærmere.